huske at komme ind med venstre lige over på den lille streg. Og du kører ned af der, ikke? Eller nede, ikke? Jeg spørger bare nogen, hvor du er henne. Ja, ja, okay. Yes. Der er kæreste i bilen. Ja, ja, men der er heller ikke kæreste mere, end at der ikke ligger nogen, som lige nu bare foran os. Vi har jo nok kigget, når vi kommer. Ja, jeg sagde dit nu, og husk bare stille og roligt og bremse, så det er helt klart. Jeg siger bare til ham, at han ikke skal skynde sig, vi er ikke travlt. Jeg håber, du råder tom, hva'? Stop. Ja, ja. Men du behøver ikke at miste mere end det sidste ro. Det er ikke travlt. Vi skal jo ikke have meget bag. Vi skal bare bag den sidste bro. Ja, men du glider igen med det gamle. Hvor skal køre ferien på et stopgat? Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, den understyrer til venstre.
Man er til højre, den er mål. Ja, der er den rigtig fin til højre. Den er så fin, at den slår med bagen. Ja, der er brugt, og der var bogdæk, ja. Det kan være, den mangler lidt dæktryk, men det synes jeg også, at Henrik skal have. Ja. At det skal ikke spise op. Nej. Jeg vil bare vente. Ja, vent lige lidt. Prøv lige at vente med pis. Jeg skal lige tjekke tiden. Hvad har vi nu? Det er jo kun pitstop med 2, 3. Så ja, vi laver ikke det. Ja, hvor er du henne? Ja, du kører ind nu. Og så tager jeg en omgang, og så kommer du ud igen. Eller hvad? Nej, vent lige lidt. Vi har jo kun lavet 3 noget. Så når vi laver det næste, så skal du holde styr på, hvor meget jeg skal slive ned. Eller også skal vi lige lade dig køre på runder. Kør lige en runde mere. Vi har tid til det. Hvad? Nej. Nej, vil du være? Lad os lave et til. Ja, det er fint nok. Lad os lave det nu. Og så har du cirka 5 minutter til at fortælle mig, hvor langt jeg skal køre. Men så tager vi let til nu. Eller hvad er det? Det er lige der for det. Det er lige før, det er bedre, fordi den er svært ved at dreje. Vi skal være det sidste brohold. Ja. Hjælp ham lige med det, ikke? Jeg kommer i nu, og så kører jeg ind til så langsomt, som han siger, jeg skal køre. Men I mangler da et stop, så vi er. Jo. Nej, det er mig, der er igen til at sige mig. Ja, nu er vi Peter bare. Det er fordi, jeg skal... Så kan jeg fortælle dig, hvor langsomt vi skal køre. Så det er fint. Det virker bedre. Kom ind. Det er lidt mere lort, hvis vi er nummer 5 eller 6, fordi så får vi bare endnu en lille udgart, sikkert. Ja, måske, men så kan jeg måske skubbe på jer. Ja, det kan være, men det er stadig irriterende. Hvis jeg har en raket, så kan du hjælpe rimelig meget. Det er ikke så nemt at skubbe på, når det er sådan noget her, hvis det lige tørrer lidt op, ikke? Ikke for meget. Ja, nej, det er ikke. Det er klart. Jeg kan prøve. Ja. Så vi kan ikke noget det. Og så skifter vi igen ned her, og så kører vi det.
Jeg har ikke brugt, at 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 jeg har ik